Hej og velkommen til. I dag skal vi lave lidt splat med Treescoops Watercolor Brushes. Ligesom jeg har gjort på det her kort, hvor jeg på banneret og på selve koppen og på de små stemmerblomster har jeg splattet med de her brushes. Og jeg synes det er, det giver en så fin effekt på de her die cuts og en anden måde at bruge sine tusser på. Men jeg har brugt denne her mini media mat fra Waffle Flower, og man kan også bruge andre ting. Så har jeg selvfølgelig brugt Treescoops Watercolor Brushes i lidt forskellige farver. Jeg har brugt den der kop dye med kakao og de små skumfiduser under koppen. Og så har jeg selvfølgelig brugt noget akvarelpapir, og det her det er det tynde, jeg har brugt på 180 gram. Man kan selvfølgelig også bruge det, der er lidt tykkere. Og så har jeg sådan en lille sprøjte med noget vand i ved siden af. Jeg har brugt min, den der underlag, mini media mat, men man kan også bruge et stykke acetat, en akrylklods, en glasplade, silikonebagpapir, hvad end man har, hvor at tussens farve ligesom bliver liggende på overfladen og ikke, suger ned i underlaget. Så det jeg gør egentlig bare, at jeg lige tegner en krusedulle. Jeg tager min sprøjte her, min lille sprayflaske og fortynder med lidt vand. Så tager jeg mit akvarelpapir og dypper så småt ned i. Og så kan man jo kigge på det undervejs og se, hvornår man skal stoppe. Mit papir har jeg skåret til, eller klippet til, så det nogenlunde svarer til koppens 2 dyes, der kan være der. Så kan man jo mixe og blande farverne, som man har lyst til. Jeg vil gerne have, at den ene side af papiret er sådan lidt lysere, den side, der skal være yderst. Den side, der skal være bagerst med hanken, den må godt være lidt mere gennemfarvet, eller hvad man skal sige, ensfarvet, eller sådan i hvert fald et eller andet, så man kan se en lille smule forskel på dem. Og mit kamera er simpelthen sat sig på et eller andet autofokus, så vi springer lige lidt i det, fordi det blev ved med at gå ind og ud af fokus, så jeg håber, I kan holde ud resten af videoen. Noget til de små skumfiduser, jeg skulle lave noget papir til dem, og jeg bruger sådan en lilla. Jeg tegner lidt, fortynder lidt, splatter lidt, og så tager jeg det sådan lidt af gangen, skulle jeg til at sige, indtil jeg får noget, jeg synes, jeg er tilfreds med. Og det samme gør med denne her støvede blå, som også skal blive til en skumfidus. Her tog jeg bare et papir og 3 farver på en gang, fordi det er så lille et område. Den gule her til gengæld, jeg er bange for, at jeg ikke kunne se den. Hvis jeg fortyndede den, så der er det bare ren ufortyndet farve, der kommer ned, eller op på mit papir. Jeg skal lige have sået det sidste farve op her, som jeg synes. Nu er det første, jeg startede med, at de er ved at være tørre. Og jeg synes måske lidt, der mangler lidt struktur i nogle af dem, eller lidt mere spil. Så jeg går lige ind igen. Jeg beklager det der autofokus, det er noget værd fis. Det prøver jeg lige at få fikset til næste gang. Men så kan man jo gå ind igen, når det er tørt, og lave et lag mere. Og når man så er glad og tilfreds, så kan man også die cut det hele, så det er det, vi gør nu. Og jeg prøver at placere mine die cuts lidt ligesom jeg sagde før, hvor jeg lige tænker lidt over, hvad jeg egentlig gerne vil have vist på det endelige die, når man ligesom sætter dem sammen. Jeg skal lige have taget denne her nye fine lille mini stansemaskine i brug. Det er mit allerførste skær, eller hvad det hedder, mit første rul. Men undskyld. Ja, den er så fin. Og nem og let at bruge og have stående. Så den skal jeg nok blive gode venner med og glad for. Det er altså sådan lige lidt, når man skal tage
skære det første, synes jeg, og så skære ned i de fine plader, de fine hele plader. Men ja, nu kører vi bare, vi skærer. Er der ingen grund til, at I bruger alt for lang tid på at sidde og se på det, for det er jo bare at rulle igennem en af gangen med det papir, jeg har lavet til de forskellige. Så er der også kommet flødeskum, og så er det lige de sidste 3 skumfiduser her. Og det var en. Det var lidt svært at se farverne her. Jeg håber det går. Jeg skal lige tage et eller andet med de kameraindstillinger. Nå. Så skal vi også lige have skåret det her hygge af en rest sort karton, jeg havde liggende. Jeg kan simpelthen ikke forstå, hvorfor den er så stram, når jeg kører rundt, men det viser sig så, at der er 2 lag karton i. Så det kan den åbenbart også klare. Jeg fik lige testet den lidt, uden at det var med vilje. Jeg vil gerne have min kakaokop, og så skal der stå hygge, og så skal jeg lige finde en cirkeldej, der passer nogenlunde til. Så bliver det den blå ternede baggrund, bliver ligesom en du, min kakaokop kan stå på. Og så skal der stå, lad os hygge. Så jeg har skåret min cirkel her, og så prøver vi lige at lægge det lidt op. Jeg klister lige min hygge sammen først. Nu jeg skar 2, så kan man jo lige så godt få dem brugt. Så gør dem altså også lidt mere stabile. Men jeg havde nu egentlig kun tænkt mig at bruge 1 lag. Men nu bliver det 2. Nå, jeg skal lige have lagt det op her, så jeg lige kan finde ud af, hvor jeg nogenlunde skal starte, så det ikke tilter det hele. De små skumfiduser ligger sådan nogenlunde sådan der. Rykker det lidt opad. Så kan jeg begynde at klistre på her. Først en underkop, og jeg lader bare de andre ting ligge, så jeg har noget om at forholde mig til, indtil jeg har fået lagt den første del. Så koppen op i underkoppen. Flødeskummet kan lige sådan vrikke ind under kanten på koppen. Jeg har ikke sat klister helt op til kanten, så det er muligt. Jeg kan også lige løfte og få en skumfidus sat der i kanten, og så skal jeg lige have den sidste skumfidus på plads også. Så skal mit hygge på. Der skal lige lidt lim på. Det kom der. Skal jeg sætte nogenlunde. Teksten står lige. Og så får det lidt par akrylklodser. Og så skal vi lige have stemplet. Lad os op i toppen, så jeg finder min misti. Og laver lige lidt bordplads, så det lige kan være her. Og min cirkel sat nogenlunde lige. Holdes fast med magneterne. Undskyld. Og så stempler jeg bruger bare Memento sort sværte, fordi det suger ind i papiret, og så får jeg ikke lige sat en finger oven i det. Hvis man gerne vil have en tydeligere tekst, så skal man bruge en pigmentsværte. De er lidt federe, de ligger så oven på papiret, og så er det at tværre dem ud. Så belært af erfaring, så er det Memento, der suger ind i papiret og bruger til næsten alle mine tekster. Jeg har så også lige fået skåret sådan en firkant med bølgekant, som bliver min baggrund for min du her. Så det klister vi lige sammen med noget dobbeltklebende tape. Og vi er næsten ved vejs ende. Så skal vi lige have ryddet lidt til side her. Og den er cirka 11. Så jeg laver et kvadratisk kortbase, der er 11,5 gange 23 må det blive, når den skal foldes. Så jeg skærer 11,5 ned til 23. Lige vender mit papir
Og så skal jeg ved 23 ned til 11,5, og så har jeg en, jeg kan score her, så hvis jeg lige tager resten det overskydende væk og lægger ned, og så husker at bruge den rigtige, så får jeg lige scoret her ved 11,5. Så nu har jeg en kvadratisk kortbase til mit kort. Og så mangler der ikke så meget andet end lige at sætte det sidste på med tape her. Bagsiden er godt nok også flot. I det her mønsterpapir, der har mønstre på begge sider. Ja. Sådan der, så er der en lille hvid kant hele vejen rundt. Ja. Hvor fokus er på vores splattede kop her. Prøv lige at holde den op og se, om jeg vil fokusere. Det ved jeg ikke helt om. Der var den. Vel, sådan der blev kortet. Ej, nu gik noget af fokus igen. Håber I nåede at se det. Tusind tak, fordi I så med. Vi ses igen en anden god gang. Jeg håber, I er blevet inspireret til at lege med splat. Hej hej.